Nå, der er ikke så meget nu her. Nu skal jeg se i gang. Hård bold med pigge på. Men så har de skrevet pigge som med pigge på. Det synes jeg er ret sjovt. Altså uden G. Det er også en klassisk en, som folk ligesom synes er sjovt at sende ind til mig. Folk tror, jeg bruger oceaner og tid på det her, men det gør jeg jo ikke, fordi mange af det, jeg bruger tid på, det er bare lige at finde det sjove billede, jeg har modtaget, og ligesom sortere grovkaste i det, og så lægge det op. Altså. Hvordan fik du lige pludselig 54.000 følgere? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det eskalerede fuldstændig. Jeg tror, det er noget. Har du hørt om ham her? Og inde på Instagram kan du tagge hinanden, lave det berømte snablag, og så er det ligesom, hvad er det sket der her? Og så får man flere og flere følgere på den måde, tror jeg. Altså, jeg tror bare, det er gået fra mund til mund eller på nettet. Det går stærkt sådan noget, ikke? Især når man lige sidder i bussen eller andet, så er det lidt, har du set det her? Er det egentlig meget sjovt? Eller? Jeg har haft en der hed Tvillingetirsdag, hvor det startede med, at der var en, der sendte mig et billede af to damer fra Svendborg Banegård. Og de har præcis samme tøj på, samme sko, samme bukser, samme taske, samme hår nærmest. Og efter jeg lavede det, så væltede det med andre tvillinger, som folk havde spottet. Og man lagde de billeder op, så kunne folk genkende dem. Og det er dem, og så kom man med sådan en lille anekdote om, hvem de egentlig var. Hvad får du selv ud af at have sådan en profil? Jamen, få noget af at glæde andre. Der er ret mange, der skriver, tusind tak for de sjove grin, du giver mig til daglig og sådan noget. Det synes jeg egentlig er ret cool. Det har jeg aldrig prøvet før, vel? Altså, du ved, man kan fortælle en joke, men nu rammer man til 54.000 mennesker, som synes noget er sjovt, ikke? Der er en mand, det er på en privatbillede, ikke? Så må jeg også bruge sin tirsdag. Der skal han sgu sidde, og det er lige meget, hvor højt det er. Så har han valgt at sidde der. Og der er en, der hedder Emilie, som har valgt at sende det til mig. Jeg møder også folk i virkeligheden, som man ikke kender. Så kommer man bonde over et eller andet. Åh, det er dig, og du ved, kæmpe krammer. Det er jo ikke, fordi jeg har så mange videre mig selv derinde, så folk ved egentlig, hvem jeg er. Så nogle gode mennesker, man møder, og nogle gode kommentarer med på vejen, om man gør dem gladere i hverdagen. Det synes jeg er ret sejt. Det er et skiltebillede, et klassisk skiltebillede, hvor nogen har skrevet, det er et pizzeria, der er lukket på grund af sygdom. Så er det skrevet SYDUM. Det synes jeg også er lidt sjovt. Det er jo stakkels mand, kan man tænke, ikke? Hvor mange likes har den fået? Den har fået næsten 3.000, så det er udmærket. Er det ikke lidt sådan voksenmobning på en måde? Jeg er faktisk blevet sødere, synes jeg selv. Det er ikke fordi, jeg vil mobbe nogen overhovedet. Og hvis nogen skriver, prøv at høre, det her det billede, det vil jeg egentlig gerne fjerne, så gør jeg det lige med det samme og skriver pænt undskyld. Og du ved, altså, det tager 2 sekunder for mig at lægge billedet op, og hvis det gør en person rigtig ked af det, så er det altså bare med at slette det. Så det er egentlig sådan, så ond er jeg dog ikke.